høre lidt af min næste gæsts musik. Ja, Michael Møller, altså du fandt jo så din egen måde at prøve at få din musik ud på en lidt utraditionel måde. Hvad var det, du gjorde? Man kan sige, at jeg har udgivet flere plader, og jeg fik lyst til at lave noget lidt andet. Så jeg har gjort nu, at jeg lægger 31 numre ud gratis nærmest. Og så kom den idé om, det var egentlig mere sådan et passionsprojekt. Det var ikke tænkt, at nu skulle jeg tjene en masse penge, men der var folk, der ligesom spurgte, jamen, kommer man ikke på CD, kommer man ikke på vinyl? Og så fik jeg egentlig lyst til, jeg har ikke selv råd til at trykke det der, det er ret dyrt at trykke det. At folk simpelthen kunne gå ind og være med til at skabe det, være med til at finansiere det. Og samtidig kan de også give penge til mig, hvis de bare vil takke for musik. Ja, fordi i første omgang, der er sangen jo gratis. Mm. Men der skal jo nogle penge ind, så hvordan får du dem til det? Fordi musikken, den kan man jo bare tage. Men man kan sige, at verden er jo anderledes. Der er mange, der spørger, hvorfor ikke bare trykker CD, men der er ikke så mange, der køber de CD alligevel. Vi tjener jo ikke sjældent penge på CD'erne længere alligevel. Så det er egentlig at skære et lag fra, som ofte er forbundet med omkostninger alligevel. Og så siger jeg jo lidt gerne, så mange som muligt hører den musik, jeg laver. Ja. Og vende processen om og sige sådan, jamen, I kan høre musikken, og hvis I så har lyst til at betale for den, så håber jeg selvfølgelig, at I har lyst til at støtte mig i det, jeg laver, og lyst til at støtte, at I selv kan få den på vinyl nærmest. Hvis I giver penge, så er der større chance for, at I selv får en CD eller vinyl. Ja, så hvis alle godt kan lide det her, så giv nogle penge, så kan det komme ud rigtigt med vinyl eller CD. Så hvordan går det? Det går meget godt indtil videre. Altså, nu har jeg jo kørt i det en lille uges tid, siden jeg fik den deroppe at køre, og jeg har samlet ca. 10.000 kroner indtil videre, og jeg skal cirka samle 40.000 for at have råd til en CD eller en vinyl. Så jeg vil jo selv gerne have, det er jo 31 sange, det er et meget stort musikprojekt, så det vil jo være tredobbelt vinyl og dobbelt CD, ikke? Så jeg vil selv gerne holde den der vinyl. Man vil gerne have den ud og få fornemmelsen af. Man er lidt gammeldags, selvom jeg laver det her. Jeg synes, det er et moderne bud på, hvad et musikværk kan være i dag i en eller anden forstand, er jo gammeldags nok til, at jeg jo gerne vil holde den der vinyl i hånden og sige, hey, der er min triple vinyl, ikke? Så jeg håber, at folk, de... Altså, først og fremmest synes vi egentlig bare gerne have folk, de lytter til musikken, men jeg håber, folk, de donerer, og jeg håber, det lykkes at få de her trygt. Jeg kan i hvert fald henvise til, at man kan høre dine sange. Der er et link på vores hjemmeside, og også til Michael Reises side inde på dr.dk/aftenshow. Tak for besøget. Det var lidt.